Hej alle sammen. I dag, der laver jeg noget helt andet, end det jeg plejer at lave. Så her. Fedt. Gå ud og kigge. Men jeg ved godt, den her video, den er måske forsøg værd, men det er den altid nogle gange. Og det jeg sidder og laver, jamen det er nok I kommer til at se mig lidt, men altså det er jo ikke noget, I bestemmer selv, om I gerne vil kigge eller ej, eller om I gerne vil se videoen. Det er jo noget, I selv bestemmer. Jeg er gang med at spise kødsovs. Så vil jeg lige dele den mere. Men har jeg så haft en god dag? Det tror jeg nok I har. Hvis I har haft en dårlig dag, jamen så lad os prøve at smage. Det er far, der har lavet med kødsovsen. Det smager rigtig godt. Jeg er bare mæt. Det er det eneste, jeg sidder og kæmper for at spise færdig. Puha. Nu er det sådan her snart en halv time nu selv og spist. Så jeg kommer også for mig. Ja. Så det smager godt. Jeg kan godt blive mæt af det, fordi jeg spiser mange mad. Jeg spiser også sådan nogle små personer. Og sådan nogle. Så man kan sige, sådan små nogle. På de små detaljer, hvis I forstår. Og lige om lidt, så skal jeg spille Minecraft. Eller, så kommer Duty. Skål. Tror jeg. Jeg er ikke sikker, men hvis jeg skal, så spiller jeg. Spiller godt. Skal vi blive ved det? Jeg stempler. Jeg kan ikke mere. Så. Men vi ses lidt mere til. Nej. Vi ses lige om lidt til mere video. La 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 la. Helvede den mave, mand. Fy for satan. Oh my god, man. Hej igen alle sammen, velkommen til endnu en video. Her på min kanal. Jeg kører varmt vand her. I har også set det køkken her før. Det tror jeg nok I har lagt mærke til. Sådan. Så det. Ja, sådan der. Og så har vi noget skraldespand her. Sådan. Så. Det går. Det er varmt. Det var varmt her, kan jeg mærke. For satan. Jeg falder af noget af min mor og far. Det er erfaring. Jeg skal lige se, om der er mere, det er der sgu. Jeg har lært mange ting af erfaring, så jeg må ikke, det går. Bum! Så gør man det, mand. Godt. Nej, nu sidder den fast. Fucking lort, mand. Det er der for noget, der hænger på vingene, det her. Okay, sådan går godt det her. Kommer det til at gå godt det her. Løften eller hvad? Ja. Så fik vi lukket den ned. Det er godt varmt det her. Men jeg vil bare sige, at tak fordi du med i den video. Jeg sætter meget stor pris på det. Husk at smide like, det sætter jeg altid stor pris på, og subscribe, dem der har lyst. Men tak fordi du med, og I will see you in the next video. Bye bye!